det er så blevet min tur til at udfordre en anden spiller fra truppen i at lave en udfordring, personen højst sandsynligt ikke finder sig til rette med. Og i den her gang, der er det Andreas Brun, der skal ud og forsøge sig med nogle ting. Ja, som I alle sammen ved, så er det min tur til at, udfordre en spiller fra truppen. Og det blev ikke Risker. Det er blevet Andreas Brun. Og det vi skal, det er, at vi skal være herude 10:45 i morgen. Og så kommer der en hund fra militæret ud til os. Og så handler det om at løbe. Og så ser vi, hvem der når længst væk. Er det i orden? Perfekt. Så skal det til at ske. Hvordan har du det lige nu? Jamen, jeg prøver bare at styre min nerve. Jeg virker bange. Men jeg kan ikke rigtig sige. Jamen Andu, han har klar udfordring på fabelagtig vis og kæmpe mod, Andu. Hvordan synes du selv, det gik? Jamen jeg synes, det er sindssygt. Altså, jeg ryster helt vildt lige nu og op at køre, så jeg tænker, jeg er blevet en døbt mand nu. Kæft, mand. Ja. Jeg er enig. Jeg giver hermed Stefan videre til Andu, og du kan nok ikke overgå det, men du kan prøve at gøre dit bedste. Ja. Det ser frem til.